Det er dokumentaren Et liv, en bog. Nu til bog. Sådan. Der har vi ham. Er det bog? Yeah. Han ligner ham meget. Jeg synes, det ligner Jakob Schaff Nielsen. Hov, nu slukker din skærm. Nej, se det bog. Okay, men Bo, forklar mig så, hvad fucking stykke. Hallo, prøv at kigge på mig. Kig lige på min bog. Det er åben munden. Jeg zoomer ikke med din mund. What the fuck? What's the fuck? Det er dårligt. Det er nok det eneste værste på YouTube. Men det der boblebo. Tjujalik. Vi er ikke her for at lave sjove kommasser. Vi er her for at lave en dokumentarfilm om den svenske revolution, som også er det, jeg kendt som Bo Bjørn. Jeg er ikke svensker. Nej, men du er Bo Bjørn. Det er svensk. Den griber mig. Hvad var det, du sagde om hende der pigen der? Hvad var det, du sagde? Du er træt af hende? Det er jeg. Han bliver ikke træt af piger. Nej, det var hun ikke. Jo, Stine bliver man. Hvis du forstår, hvad jeg mener. Ja, Stine gør man. Jeg sagde piger. Nå, piger i det hele. Jeg mener ikke gamle der. Jeg udfordrer du. Kig. Kig. Du. Gerne kommer. Ej, hej, mor. Kom nu, mand. Jakob Bjerg tænder på dig. Jakob Bjerg? Nej. God, mand. Han kiggede. Jeg er ikke han så det var dig. Jakob Bjerg. Jeg kommer ikke tage lidt mere billede på Jakob Bjerg. Wow. Jakob Bjerg. Jeg prøver at være inde i rampelyset hele tiden. Hvad vil du gøre ved det? Du skal ved det. Jeg spørger noget. Jeg vil spille kiks, ja. Jeg tager ikke imod på. Jakob, nu skal vi lave en lille dokumentar om dig. Nej, det skal vi til en dokumentar. Hvad er din yndlingsblyant? Okay, så det er bare sådan, jeg siger det der. Det er den her. Er det en blyant? Sæt nok på. Du har ikke nogen humor, Nikolaj. Jeg kan få den her. Okay. Hvad så? Hvad vil du gøre, hvis Jakob Bjerg tændede på dig? Jeg vil nok sige, det var lidt pædofil. Men jeg vil nok komme med ham ud alligevel. Okay. Chok herfra. Studie 43.